Velkommen til denne her video, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvordan vi kommer i gang med projekteringen BIM på første semester. Vi starter med fronter. Inden under fronter, der har jeg lagt et opslag, fordi vi skal for så vidt muligt have installeret Revit, inden vi faktisk går i gang med selve instruktionen til kursusopgaven i uge 38. Nu er det sådan, at CAD-klassen, dem skal vi allerede have om tirsdagen, og A- og B-klassen om onsdagen. Men selve vejledningen, den står inde på fronter, og den har jeg lagt op, som står her. Og der klikker man på den side her, og så læser man side 11 i den PDF. Så står der, hvordan man installerer Revit. Hvis det går, som det plejer, så vil der ofte være sådan, at der er nogen, hvor der har problemer med installationen. Det er derfor, jeg anbefaler, at man går hjemmefra. Der er forhåbentlig en bedre netforbindelse osv. Men ellers så tager vi det på den først kommende undervisningslektion i uge 38. Den næste, det er selve opgave- og opgavebeskrivelsen, som også omhandler selvfølgelig det her. Det er, hvis I går ind under selve emneområdet eller fagområdet, der hedder projektering BIM, så ligger der to links, og så ligger der selve den opgave her også. Hvis man klikker på det første link her, så er det et link til OneDrive, og det er fordi, jeg vil bruge, eller forsøge at bruge, prøver det i hvert fald af her på første semester og anden og femte semester, hvor vi kører projektering BIM. Prøv at benytte os af OneDrive og OneNote, så I alle sammen kan komme på Office.com ved hjælp af jeres caremail og installere selve Office-pakken. Og det vil jeg lige komme lidt ind på her. Det første man gør, det er, at man åbner et fanblad og skriver Office.com. Sådan der, hvis man går ind på Office.com, så logger man på. Og det, I skal sørge for at vælge, det er jeres arbejds- og skolekonto. Og så skal I skrive jeres CARE adgangskode, den samme, som I bruger til jeres CARE-mail. Den taster I ind her, og så logger I på. Og så kan man sige OK til det her. Når man så er logget på herinde, så har man så adgang til 1 terabyte af data. Hvis man ikke har Office 365 på sin computer, så er det en god idé at installere Office 365. Hvis man har en ældre Office-version, det kan være Office 2013 eller 2016, jamen så skal den afinstalleres først. Når man har afinstalleret den, så kan man så installere Office 365 her. Når det så er gjort, så har I adgang til Office både online her, som I nu kan se, men I har faktisk også offline, sådan så I kan åbne de forskellige Office-programmer direkte. Det første, I gør, når I er logget ind her, eller kan gøre, når jeg er logget ind her, det er en god idé at gå ind og vælge OneDrive. Nu er det ikke sikkert, at I har ret meget, men i hvert fald så vil der nok være noget, som jeg har delt med jer. Så når I logger herind, så sørg for at synkronisere. Og tryk synkronisere. Det, der sker, det er, at så begynder den at synkronisere ned på jeres computer, sådan så at alle de links, I har fået oprettet herinde, bliver også lagt ned på computeren. Det næste, I gør, det er, så I går ind og klikker på det, der er delt med jer. Nu kan jeg jo ikke så nemt vise herinde, hvad jeg har delt. Alt det, jeg har delt med mig selv, det var det, jeg lige viste før. Det, der er nogen, der deler med mig, det ligger herinde. Eksempelvis er her en mappe, som de har delt her. Det er noget koordinering af skemaer, som en af mine kolleger deler med mig. Og hvis jeg gerne vil have lagt det ned på min harddisk, så skal jeg lige sørge for at synkronisere det her op også. Så bliver det lagt ned på harddisken, og der er et blåt ikon, I kan ikke lige se det her, men der kommer sådan en blå sky, som kommer til at være nede i jeres statusbar på jeres Windows. Den blå sky, den viser også, når den synkroniserer, så sætter den nogle recirkulationstegn, som de har sat oven på skyen. I så vil tilgå jeres filer, jamen så er det en god idé at tilgå dem. Eventuelt gemme mappen heroppe, hvis I vil gemme den, det kan I gøre ved at klikke her, og så kan tilføje den mappe, I har, så skal I bare klikke deroppe, så ryger I direkte derind, eller skal I ind og samme vej, som jeg lige har vist. Og det kan I jo gøre både med jeres egen filer, det vil sige heroppe under filer, der har jeres egen mappe, der kan man selvfølgelig også dele den, og så ligger det her. Det er det, jeg har gjort heroppe. Der kan I se, der har jeg delt forskellige mapper. Fordi det er lidt nemmere for mig bare at trykke heroppe, end at skulle klikke for mange gange her. Når I åbner jeres stifinder, så vil der i stifinderen være nogle fanblade herude, og nogle af de fanblade, de indikerer,
Hvis vi tager de Dropbox-scanner, den anbefaler jeg, at I ikke bruger. I hvert fald ikke så længe I har OneDrive. Grund til, at jeg har den, fordi jeg ikke har fået helt afinstalleret den endnu. Men jeg har bruger OneDrive, og da jeg har en terabyte, så er der ingen grund til, at jeg bruger Dropbox også. Det ikon, der ligner sådan to højhuse, det er den mappe, der indeholder alt det, der er nogen, der har delt med jer. Så herinde, der vil I finde de mapper, jeg har delt med jer. Jeg vil ikke den. Den, der hedder OneDrive Personal, den skal I helst ikke bruge. I bruger den, der hedder OneDrive Københavns Erhvervsakademi. Herinde, der har I alle de mapper, som I selv har oprettet, og også de mapper, I faktisk deler med andre. Så det ligger også herinde. Så jeg prøver at hoppe lidt længere ind, så jeg kunne finde en mappe, lige præcis den, jeg har delt med jer. Den ligger her, den hedder Projektering BIM Shared. Og det, man kan se herinde, det er, at når der er sådan nogle grønne, det er fordi filerne ligger faktisk fysisk på mit drev også. Så man kan gå herop, og så kan man gå ind, og så kan jeg klikke her, behold altid på denne enhed, det vil sige, så vil den filerne altid ligger på denne her enhed. Det kan, vil jeg ikke anbefale, at I gør hele tiden, fordi så får I ret mange filer liggende på jeres harddisk, og det bedste er at bruge, hvis man ikke har for stor en harddisk, så gemme pladsen til softwareprogrammer og meget andet. Så herinde, der kan I tilgå de her link. Det tager selvfølgelig lidt længere tid, og det kræver også, at man er online. Hvis man nogle gange har brug for en fil, direkte en fil, det kan være en kursusopgave eller noget, man har lagt ind, og siger, denne her vil jeg gerne har lagt ned på min maskine, sådan så jeg kan sætte den, så sætter man et flueben der, behold altid på denne enhed. Nu vil jeg se, nu blev den ikke mørkegrøn mere, det er fordi jeg faktisk fjernede fluebenet. Men når jeg går ind og siger, behold altid på denne enhed, så bliver den mørkegrøn og ser sådan her. Så det er måden, man ligesom kan styre og tilgå. Hvis der kun er en sky, jamen, så ligger den faktisk op i skyen, så har man kun et link til selve filen og kan tilgå den. Ved at selvfølgelig klikke på den, men så skal den lige downloades først. Man kan også tilgå sine filer selvfølgelig herindefra. Og man kan også åbne filerne herindefra. Der er forskel på en online version, som bruger f.eks. Excel, eller en, der er offline. Offline version kan nogle flere ting, end online versionen kan. Nu prøver jeg lige at gå ind under en map, jeg har delt med jer, under BIM projektering. Når I har brug for nogle ting herindefra, så det er en god idé at kopiere det her, og så smide det over i jeres egen mappe. Jeg viser i næste video, hvordan man opretter projektmapper, de kommer så herindefra, og hvordan man bruger dokumenthåndtering på samme måde via det her dokument. Så det er en god idé er at markere de her filer, og så kopiere dem ned og tilgå dem på den måde. Lad være med at dobbeltklikke herinde, fordi hvis jeg dobbeltklikker det dokument, så begynder I jo ret herinde, og så har alle adgang til de rettelser. Det vil sige, at der er nogle andre, der måske ikke kan finde på at skrive noget andet, og så bliver det en samsur med det hele. Det her, det er noget, I selv skal tilgå, så det vil være en god idé at downloade den. Det vil også fremgå lidt af selve den OneNote, jeg laver, fordi der vil det være sådan, at der kan man ikke bare åbne dem derinde. Ja, det kan man godt, men så kan man ikke gemme dem samme sted, og jeg har taget dem fra. Og det vil nok være sådan fremover, at jeg vil dele meget mere igennem OneNote i stedet for OneDrive, fordi der har jeg muligheden for at forhindre jer i at rette direkte ned i dokumenterne, men bare tilgå det og hive det ned på jeres egen maskine, og så kan I dele det med gruppen og på den måde gøre brug af det. Åbner I et dokument, nu prøver jeg lige at vise andet. Man behøver ikke at markere her, når man åbner det. Det er kun, hvis man skal kopiere ned. Og der, det kan jo gå herned, kan I uploade, og så kan I downloade. Så hvis jeg går herind og dobbeltklikker, så vil den åbne, og så vil jeg faktisk kunne se, om der er andre, der er herinde end mig. Det ser der ikke ud til at være. Så der er kun mig, der har den åbne. Ellers vil jeg faktisk kunne se de personer, som også har åbnet ud over mig. Det vil kunne ses herinde. Så den version af Excel, der er her, det er altså en, som jeg har sagt, en neddrosslet version. Den kan ikke helt det samme som den offline version, man har. Man kan sagtens åbne de her dokumenter. Åbne min skrivebordsmappe. Så har jeg åbnet den i min skrivebordsmappe, som de kalder det, og i offline versionen. Jeg ikke er online, det er jeg faktisk. Så jeg retter direkte ned, og kan også rette det her. Men når man åbner, i stedet for at åbne direkte igennem browseren, man åbner den for skrivebordet, hvor ellers for computerne, så får man altså adgang til noget mere.
Og man kan også sagtens samarbejde og synkronisere den vej fra, så jeg anbefaler, at man åbner den. Så det var lidt om, hvordan man bruger sin OneNote og OneDrive. Hopper jeg tilbage til fronter herinde, det vil sige herinde, der tilgår I altså OneDrive. Hernede, der tilgår I OneNote. Nu har jeg sat den til nej, men jeg skal nok aktivere den inden i morgen. Så hvis jeg klikker på denne her, og jeg klikker på det her link her, så åbner I i OneNote, og på samme måde som i Excel, så kan man åbne den her i appen, hvis jeg har installeret programmet. Og så ser det sådan ud. Herinde vil der også være, når man åbner selve appen, som ligger på jeres computer, så vil I også have adgang til nogle flere funktioner, end der er i browserversionen. Herinde er der en velkomst til jer, og der kan I se noget om ekskursionen af Notesbøgerne. Og så ligger der et indholdsbibliotek, og herinde under det her indholdsbibliotek, der vil I kunne se selve opgaven. Der står lidt om brugen af indholdsbiblioteket. Og det er altså herinde, I finder de forskellige opgaver osv. Der er starter med forberedelse til projektering BIM, den ligger herinde, og så er det selve BIM-opgaven, der ligger her. Først er der et link til selve opgaven, den ligger derinde, den kan man dobbeltklikke på. Så åbner den selve PDF-filen. Dernæst så skal man installere Revit, hvis I ikke har gjort det, og der kan man gå herind til tryk på det her link, så ryger den direkte hen til det fanblad der, og så skal man så installere punkt 1. Når man har sat det i gang, så opretter man projektmapperne, og det bliver vist i en video, som jeg ikke har lagt ind her. Den har jeg ikke lavet nu, men den bliver lavet om lidt. Og så kan man hoppe herind igen, og så projektmapperne ligger derinde. Og den vil jeg sige gem som. Og så gemmer man den for eksempel på sit skrivebord. Man kan også smide den ned under sin OneDrive, hvis man har den, og så lægge den under en mappe, som man opretter herinde, og der kan man jo oprette en ny mappe og lægge den. Det kan også bare være, at man lægger den direkte herude, f.eks. gemt. Når den så er gemt, så kan man gå ind i sin stifinder. Og ind i stifinderen går man så ind under sin OneDrive, der ligger den så herude, og den hedder Projekt ID Zip. Den unzipper man, højreklikker, udpakker alle, og så spørger den, om det er det her, det er rigtigt nok, så siger jeg pakke ud. Så har den lavet en mappe hernede, der hedder Projekt-ID. Det skal det jo så ikke hedde. Det skal jo hedde fornuftigt. Og da det er første opgave, så starter I med at omdøbe selve Projekt-ID'et her. Det gør jeg ved at højreklikke og vælge omdøb. Og hvis vi nu siger, at først selve Projekt-ID'et fortæller lidt om, hvornår I startede som klasse. Vi har autumn 19, altså efterår 19. Og hvis klassen er første A, så skriver man underscore første A, og så kan det være, at det er en gruppe. Hvis man er en gruppe, der arbejder sammen, så kan det være gruppe 1, 2, 3 eller 4 og så videre. Men det kan også være, at det ikke er en gruppe, men arbejder selvstændigt, så sætter I jeres initialer ind, og der er det jeres kæremail, og det kan være, hvad de nu hedder, 07H. Se, eller hvad det nu er. Ikke, I skal ikke have jeres snabel af stod kære med, men bare de første betegnelser. Hvis det er mig, som underviser, jamen så kalder jeg det bare BJA. Så er det jo kursusopgave nummer 1, så den kalder vi K1 for kursusopgave nummer 1, og så trykker I enter. Så nu har I fået lagt det her ned. Det er selve BIPS' dokumentstruktur, og den omhandler jo sådan set også lidt om noget dokumenthåndtering. Og herinde, der kan man, for at styre sine navnfiler, kan man jo tage sit Excel-ark og lægge herned. Og det ligger også herinde, det ligger her. Så det højreklikker jeg på nu og gem som. Og så lægger jeg det ned i den projektmappe, jeg lige har oprettet, der ligger her. Og her, der gemmer jeg bare filen, så hopper jeg tilbage, og så kan I se, nu ligger den hernede. Så nu kan I også se den synkronisere, det er vist ved den status, jeg har her. Og man vil også kunne se det, hvis man kigger på det blå sky-ikon nede i Windows højre hjørne. I statusbaren, der vil I kunne se, at der bliver synkroniseret nu. Ikke at der ligger noget herinde under, det er bare mapper, den opretter. Men der er de to filer, det er så de eneste filer. Alt efter hvilken fase I er i, der kan I se her, det hedder nogle forskellige dispositionsforhold, projektforhold, myndighedsprojekt osv. Det, som vi starter ud med her, det er
at lave et form for dispositionsforslag. Første semester, der kommer I kun til at stille bekendtskab med de to faser, disposition og projektforslag, hvorimod på andet semester, der bliver det myndighedsprojekt og udbudsprojekt, I kommer til at stifte bekendtskab med.